enhver kamp har sine helte. Når disse års Danmarks historie engang skal skrives, så vil heltene fra fængslerne træde frem. Bag dystre grå fængselsmure, bag små jerngitrede vinduer, gik den danske fronts ukuelige soldater. Mange døde, og mange blev mærket for livstid. Men alle kæmpede de med overmenneskelig moralsk og fysisk styrke mod besættelsesmagtens brutale vold. Skriver du brevet? Nej. Jeg mangler en konvolut. Jeg vil få dig en. Cigaret? Det er 6 dage siden. Tak. Gode cigaretten. Har du ild? Jeg har det stykke svovl, du gør mig, men jeg mangler en tændstik. Værsgo. Når krigen er forbi, så kommer jeg til München og færder en stor pakke cigaretter. München. Der findes ikke München, når krig er forbi.